Hi, jeg Bardak, og dette en præsentation af Humans Earth Nature Society projekt. Det anden del af præsentationen, hvilket mest vil handle præcis om projekt, og hvad vi som privatperson kan gøre til at skabe verden uden penge. I den første præsentation, jeg har fortalt lidt mere om pengene, verden uden pengene, og vores og om os som mennesker. Så jeg starter uden at bare først med den her. Så udvikling af bevidsthed drevet af dit initiativ. Så Humans Earth Nature Society, som denne navn handler mest om, det er tre del af, eller tre grupper, der bygger den her samfund. Så der er vi mennesker, der er hus, hvor vi bor i jorden, og så der er vores og natur, der er vores alt, vel er rundt os. Og så denne tre dele skaber, bygge samfund. Og det er et primært idé i den her projekt, at vi skaber den her samfund mellem alle os tre. Så fælles værdier som menneskehedens, jordens og naturens og skabelse af en verden baseret på en kontakt, relationer, personlig udvikling og initiativ vil være værdier, der vil bygge bro mellem mennesker over hele verden, uanset hvem de er i dette øjeblik. Fordi Humans and Nature Society bruger ikke penge til at ombygge sig selv og ombygge relationer og kontakter, bare baseret på menneskens, jorden og natur som fælles værdier. Hens er et evolutionært samfund, og det er vigtigt ord, evolutionær, fordi jeg forstår, at der ikke er behov af pengene til at skabe den her ændring. Der er behov til, at så der er ikke behov for en slags revolution eller krig. Der er behov for at udvikle bevidsthed i hver af mennesker. Så hans promover evolution til verden uden penge. Og denne samfund bruger relationer og kontakter som en ny valuta, fordi i det er at ikke bruge penge mere, så det vigtigste ny valuta er relationer mellem mig selv, mellem de andre fra samfund, så mennesker, natur og jorden, og kontakter til at skabe og forstå, hvordan du kan skabe den her kontakt. Dens udvikling er baseret på udvikling og initiativ hos den enkelt og udvinding af unik idéer, færdigheder og viljen. Det er primært, hvordan den her projekt og samfund og verden udvikler personlig udvikling og initiativ. Hans projekt er baseret på principperne om drift af liv og natur gennem fri adgang til det, du virkelig har brug for virkelig, og friheden til at dele med andre, hvad du kan dele. At leve i harmoni med dig selv og andre. Fordi det er, vil jeg sige, i natur og i virkeligheden være skabe, at alle har fri adgang til liv, til kroppen, til natur, og bare skal bevidstlig bruge den her adgang.
uden at høre efter tankerne eller høre efter de andre, bare til fokus på, hvad er rigtig vigtigt, og hvad er en af os. Så hans promovere, at vi skaber vores uniknes og dele dem med verden. Hans projekter støtter personlig initiativ og unikheden frem af i regionen, at lave i harmoni med naturen, reduktion i forbrug, sund livsstil, kreativitet, interpersonelle relationer, personlig udvikling og læring, hjælp til andre. I det samfund vil vi vokse i harmoni med alle og alt, der omgiver os. Hans er som et vand, der klæber sammen, og den eneste måde at helseniveau på er vel kollektiv vækst. Fordi vand virker på den måde, at når du, jeg kan snitte og dele vand på to styk, men når jeg kommer med dem rigtig tæt på, de kommer igen sammen. Så vand holder sammen, vand holder sammen, vil gerne holde sammen. Og vand holder altid, vil gerne holde en niveau, som det skal. Så det vand selvfølgelig nogle gange vil hoppe, men altid på et holdt niveau, harmoni. Så eneste muligheder, så det er hvordan jeg siger, hence Humans and Nature Society. Vi holder sammen, og eneste måde til at vokse op er at udbrede vores bevidsthed om hvem vi er, hvad vi kan og hvad vi har angang til, og på grund af det opvoksne, uden et storm eller nogen krig, revolution, men bevidsthed, evolution af niveau. Så derfor de emne i den her præsentation er evolution af bevidsthed. I hans samfund bliver alle en personlig chef, ejer, lærer og frem for alt en topspecialist, der kender sig selv og ikke går ud over kompetencer til at være sig selv. Så der vil ikke længere være behov for at støre og bestemme over nogen anden end dem selv. Det er en af primært mål af hans, at alle vil bare prøve at gøre dem selv en specialist om dem selv. Så vi vil have ikke mere behov til at se, hvad du skal. Så hos hans ser vi ikke, hvad du skal gøre for at få dig til at vokse, blive sundere eller bedre. Hos hans spørger vi dig, hvad du skal bruge for at udvikle dig, blive sundere og få det bedre. Fordi jeg vil gerne vil have dig, hvad er bedst for dig. Jeg vil gerne ikke tænke, at jeg vil, hvad er bedst for dig. Hans projekt ønsker at udvikle, baseret på personlige bærende logiske konsekvenser, som følger af implementering af dets initiativ og behov. Denne løsning vil kun erstatte det nuværende system med sanktioner baseret på bøder, billetter eller fængsel. Så bare på grund af, jeg vil holde og bære logiske konsekvenser fra min aktion i livet, eller min initiativ og min behov, det vil give mig masse mulighed, fordi jeg vil oplære mig selv mere. Jeg vil forstå min behov, min ønske mere, eller måske jeg vil bare, hvis jeg vil mærke mine konsekvenser, jeg vil tænke, okay, nej, næste gang jeg vil ikke prøve det, fordi denne konsekvens er ikke godt for mig. Hos hans vil vi bruge teknologi til mennesker, ikke til menneskelig kontrol. Fordi jeg tror, at teknologi er okay, hvis er brugt til at gå i de eller
i god mål. Så ikke mere brug af teknologi til at tjene penge, men brug teknologi til at serve de mennesker, hjælpe mennesker, hjælpe hinanden. Hos hans vil den eneste afhængighed være selvudvikling og selvbevidsthed. For kun på grundlag heraf vil vi være i stand til at vokse som samfund. Fordi den er primært selvudvikling, selvbevidsthed og selvinitiativ, det er dem, der vil køre og ombygge og omvoksne samfund og hele verden. Så det er denne afhængighed, det jeg tror, det vil komme fra den her samfund. Det vil være ikke mere behov for afhængighed, at jeg kan tjene penge. Dansk er ikke min nativ sprog, så nogle gange det kan komme nogle sjove ord og sætninger fra min mund, men der er tekst på skærmen, så jeg håber, at du forstår, hvad jeg mener. Så hans værdier, det er også i opskrift, er mennesker, jorden, natur, fællesskab, forbindelse, relationer, decentralisering, ingen penge, ærlighed og tillid, hjælp, accept, frihed, selvbevidsthed og selvudvikling og selvfølgelig personlig initiativ. Og her jeg vil gerne vise, hvordan vil virke verden i hans virkeligheden og lige nu i pengenes realitet. Så hos hans, hvis du vil vågne op en dag og mærke din personlige behov eller mærke din personlige initiativ, du vil bare fortsætte præcis der, hvor du ønsker at vil gerne gå på nå mål. Og jeg mærker, at den her proces foregår i et passende tempo i forhold til en persons bevidsthed og form, og også energi, entusiasme og alt muligt. Penges religion giver ikke den her slags mål. Penges religion virker på den måde, at og pengenes system, at du vågner op, og du har nogle personlige behov eller initiativ. Og før du når det eller går til dine mål, du skal gøre, gå til nogle steder, hvor du fik pengene. Og bagefter du går til mål. Og processen er for langsom eller for hurtig i forhold til en persons bevidsthed og form. Som eksempel, lige nu, på grund af pengene, det er muligt at 6 år, 8 år, 10 år barn kan fik telefon eller mobilfon. Men er han klar, eller er hun, eller han er klar til at bruge den her teknologi? Ja, jeg vil, at der er masse oplysninger om, at det giver ikke god mening til barn til bruge så hurtigt, så meget den her slags teknologi. Men på grund af pengene, de har mulighed til at fik det hurtigere, end de er klar for det. Og også omvendt, hvis du har nogle ønsker, at for eksempel du vil gerne købe hus, og du er i den her del af dit liv, at du er klar til at gøre og holde større på hus og køre, så du kan ikke starte forfra. Du skal først samle pengene, eller starte en job, der har mulighed for dig at samle nok pengene, til at jeg vil ikke købe det, eller fik kredit, eller lige meget vel, til at gøre det. Så nogle gange du venter, rigtig mange år til at fik hus, eller nogle steder, hvor du kan holde større på den her sted, som du mærker, at du er klar for.
selvfølgelig der er to eksempler, men du kan putte eller passe den her eksempel til en masse forskellige områder i livet. Så, hvordan fungerer den? Hans og Humans and Nature Society, og hvordan kommer jeg eller du i gang? Så, målet er at udvikling fra tro på en pengereligion til en tro på et pengeløst system. Evolution baseret på ideen om selvudvikling og initiativ hos hver enkelt, baseret på deres unikke færdigheder på det givne tidspunkt. Øge den kritiske masse af troen i virkeligheden uden penge og kontrol uden fra. Så lige nu, da jeg siger det på den måde, at det er en slags mangler ord, men det er en slags vægt, hvor der er mere mennesker tror, at vi kan køre bare med pengene. Og måske med barter system. Ja. Og så her er Hans, her er projekt Venus, og her er mange en Mark Boyle og mange en eksempel, at mennesker kan køre helt endeligt uden penge. Så her vi lærer at vise, at okay, vi kan køre på anden måde, så vi skal komme til et kritiske masse, hvor mere mennesker starter at forstå det, hvad er muligheder, hvad er hvordan vi kan nå det allerede lige nu til at leve uden penge. Så, vil du leve sønder? Vil du leve økologisk og i harmoni med natur? Vil du have en sund krop? Vil du ændre nogen i dig selv? Vil du afslutte krig og uretfærdigheden i verden? Vil du måske afslutte sociale skandaler, spændinger og uendeligheder? Vil du hjælpe andre? Vil du ændre dit liv til det bedre? Vil du ændre et eksisterende system? Vil du have liv til at give mening? Så det er super, fordi det er muligt med hans takt være den enkelste selvudvikling og personlig initiativ. Selvudvikling og personlig initiativ kommer inden fra hver enkel af os. Ideer, viljen, erfaring, færdigheden, energi, beslutsomhed osv. Derfor er angang til dem kun mulig for hver enkelt person og er ikke underlagt kontrol af hverken kontroladministration eller nogen form for tredje part. Så alt er i os. Så jeg som enkelt person kan ændre mig selv i, og på grund af det, at kan dele det og give det tilbage til mennesker, jeg kan ændre os hele verden. Eller starte. Og den her personlige initiativ er super vigtig del af den her evolution. Og her er nogle af de mange fordele ved at personlig initiativ. Så udvikling af interpersonelle relationer herund tillid og ærlighed. Fordi uden penge, du bare stole på mennesker, ikke på pengene. Så du prøver at lære mennesker, forstå og komme i dybere relationer med dem. Det kommer selvudvikling og læring, fordi du ikke mere stole på pengene, du står på dig selv, så du skal lære og vil mere, forstå mere. Sjov, fordi der er masse mulighed for fejl, og masse mulighed for prøve, og masse mulighed for eksperimentation. Så det kommer masse sjov med personlig initiativ. En real indflydelse på den virkelighed, der omgiver dig i et givet øjeblik, fordi med personlig initiativ og hans det større regionale initiativ,
du rigtig ændrer din hverdags, din virkelighed rundt dig. Bare på grund af personlig initiativ, at du rigtig gør forskel for dig selv og for de andre. Så det kommer også udvikling af regionale fællesskaber, fordi det baserer i regioner. Hvor er du, der du gør ændring? Multiplikation af valgmuligheder, fordi hver personlig initiativ vil være så unik på grund af den her person. Så det vil komme masse valgmuligheder. Og ingen behov for ekstern bistand eller finansiering, fordi mest projekter, alle projekter, ideer er at starte dem uden penge og basere bare på personlig initiativ, at der folk vil gøre den her ændring. Ikke forvent for nogen pengene til et ændring. Så social forandring og evolution vil finde sted uden spændinger, frygt, skandaler eller krig. De vil ske med den kollektive udvikling, der hilrører fra hver enkelts initiativ og udvikling. Med pengene, vi kan presse, og det giver masse spændinger. Uden penge, vi kan gøre det i rigtig god niveau. Så der er det af hans. Et personligt initiativ er beskyttet ved lov og er ikke skattepligt, med mindre er, let sige, et økonomisk aspekt. Så hvis vi ikke bruger pengene til nogen som helst, så der kommer ikke så meget interesse af pengesystem og også lovsystem. Og din idé, lige nu, du har værktøj som for eksempel Creative Commons licens, hvor du kan beskytte din idé, og bare skrive, at du giver det videre til folk, bare uden penge. Og de skal også kan bruge din idé, men også uden penge, bare give videre den her idé, den her nyt idé, baseret på din idé. Folk, der stadig bruger værktøj baseret på troen på penges religion, og samtidig støtter og bruger hans, har mulighed for at reducere deres egen omkostning. Så i den her evolutionære til, det er god idé, at du vil støtte den her projekt, eller promovere den her projekt, fordi du kan bruge massage. For eksempel, jeg kører med fri massageprojekt, hvor du kan komme til og fik massagebehandling uden penge. Så hvis der kommer mere folk, der forstår det og starter at gøre den her ændring, så hvis du vil bruge service fra hans, så din omkostning vil falde ned, fordi du vil ikke mere have behov til at betale for nogen som helst. Så det er god mening, at selvfølgelig du måske er ikke klar til at komme i, men bare på grund af, at du bruger det, du har også masse god fordel for dig. Med et personligt initiativ, så som folk med vores egen vilen, erfaring, færdighed og råmateriale, som vi har angang til, vil vi blive vores egen tjeneste udbyder og opgaveleverandør, distributør, der laver de nødvendige materialer eller tjenester, og lærer der opbevarer nødvendige materialer, vilen, erfaring og færdighed. Så som eksempel med i min projekt Fri Massage, så min vilen og erfaring er her i min krop, så det er min layer for den her vilen. Jeg har angang til nogle sted, hvilken jeg deler med, og ressourcer som briksen. Ja? Og så du kommer med lægende, håndklæde og olie, så det er din ressourcer, og du kører med dem, så du er som slags distributor, så vi mødes, og vi laver aftale uden penge. Sådan, og så det kan komme i skala i alle slags, på alle slags niveau.
værktøj 5, 4, 3, 5. Så der er 5 spørgsmål, 4 anbefaling, 3 niveau af læring og ændring, og 5 områder af læring og ændring, kan tjene som en introduktion og inspiration til at starte personlig udvikling og initiativ baseret på ingen pengekontakter og relationer. Så her er eksempel af 5 spørgsmål. Den her værktøj vil være i linket. Du kan finde opskrift af hans, så der kommer helt tekst og des, opskrift om den her værktøj 5435. Men som eksempel, så der er 5 spørgsmål. Så jeg bruger mest den her til at holde mig til den her ændring i verden uden penge, men også til at holde mærke, hvis jeg har det godt indvendigt. Hvis der er ikke så mange tankerne, der stør mig, og på grund af dem, jeg har det ikke godt. Så hvis jeg har det ikke godt og mærker, at der er nogen som helst, jeg vil ikke hvis jeg tænker dårligt på nogen person eller nogen situation, så jeg starter, ja, det er ikke virkelig hende, det er bare mine tankerne, så måske er jeg tørstig, det er det første spørgsmål. Måske kroppen, fordi kroppen reagerer på en masse unik mål til at kommunikere deres ægte behov, så måske jeg er bare tørstig. Og hvordan kan jeg selv få adgang til vand eller drikkevarer? Bruger ingen penge og stoler kun på min nuværende vilje, erfaring, færdigheden, muligheden for det sted, jeg er i det øjeblik og ressourcer, jeg har fri adgang til. Så for eksempel, hvis jeg vil mærke, at jeg har behov for at drikke, så jeg vil scanne min stille, hvor jeg er, og bare hente fri mulig drikkevarer, så jeg har her en drikkedank, så jeg bare drikker vand. Så det passer. Så hvis du har mulighed til at sætte vand fra vandhæn, og fra nogen som stille, eller nogen vil gerne dele med dig en fri drikkevarer, så jeg drikker dem. Men jeg ikke mere betale for nogle drikkevarer, at jeg går til butik eller en pub, bar eller restaurant. Nej, hvis de ikke giver mulighed at drikke en frivare, så jeg ikke drikker det. Så jeg forbereder mig med min egen vand eller drikkevarer, det jeg vil gerne drikke. Næste spørgsmål er jeg sulten? Måske er jeg ikke vred på dig. Eller vel på nogle situation, måske jeg er bare sulten. Så over at der kører den samme mål. Og hvordan kan jeg selv få adgang til mad og ernæring, som jeg virkelig føler, jeg har brug for? Bruger ingen penge og stoler kun på min nuværende vilje, erfaring, færdighed, mulighed for at stille, jeg er i det øjeblik og ressourcer, jeg har fri adgang til. Og vil jeg minde på den mål? At hvis jeg er sulten, så jeg altid bruger mig selv til at finde ud, hvordan jeg kan fik fri mel. Personligt, jeg bruger kontakt med supermarked og kartongfirma, hvor jeg henter mel, det var planlagt til at smelte ud. Selvfølgelig, jeg også spiser hos de andre, at jeg hjælper dem, eller vi er bare i kontakt. Så er det, så jeg betaler ikke mere for vand og mel. Tredje spørgsmål er, hvad er mit reelle behov, jeg føler, jeg ønsker at realisere i det særlige øjeblikket? Måske jeg ikke vred på dig, måske jeg ikke vred på nogen slags situationer, måske jeg bare har min egen reelle behov. Og jeg begyndte at gøre det uden penge, kun afhængig af min nuværende vilje, erfaring, færdigheden, muligheden for det sted, jeg er i det øjeblik, og kilder, jeg har fri adgang til. Så mest jeg selv mærker, at min kroppen har behov til at afslappe, motion og kontakt med de andre mennesker. Alle andre, jeg har mærket, de er ikke så vigtige. De er bare en broen til de første træde, de jeg har sat. Så selvfølgelig, jeg kan gå på diskotek, eller jeg kan gå til en klub. Men mest det er på grund af, at jeg vil gerne
fik nogle motion, fik nogle kontakt med de andre mennesker. Fjerde spørgsmål er, hvad er mit reelle behov for information eller udenlæse, som jeg føler, jeg har brug for at lære i det pågældende øjeblik? Måske jeg ikke vred på dig, måske jeg ikke vred på situationen, måske jeg bare vil gerne vil mere, fordi jeg mangler nogle oplysninger. Det er fordi jeg er lidt forvirret, eller jeg mærker mig selv at stresset eller noget som helst. Og jeg begynder at få angang til den information og udenlæse uden penge ved at stole på min nuværende vilje, erfaring, færdighed og mulighed for det sted jeg er i det øjeblik og ressourcer jeg har fri angang til. Men lige nu i den her verden, i den her liv, med biblioteket, med de andre mennesker og med angang til internettet, der er masse fri, super godt udenlæset, du har ikke behov for til at betale for. Så jeg har selv sidste 5 år gået denne vej, at jeg har bare lært alt uden penge og bruger bare værktøj, det har ikke behov til at betale for dem. Og det er 5 spørgsmål, og denne 5 spørgsmål har jeg har selv skabe på med intention, at første 4 er lidt mere ting, første 4 er lidt mere til fokus på mig selv, så jeg drikker, jeg spiser, jeg gør mig godt, og jeg skaber nogle vilje, og 5. måske, hvis jeg måske jeg ikke er vred på nogle situationer eller folk, måske jeg skal spørge mig, hvad er mit sande og reelle behov for at give hjælp til nogen eller nogen, som jeg vil føle, at jeg er nødt til at give i det pågældende øjeblik. Og begynde at give denne hjælp afhængig af min nuværende vilje, erfaring, færdighed, mulighed for det sted, jeg er i det øjeblik, og ressourcer, jeg har fri angang til, i stedet for bare at bruge penge til det. Så for eksempel fri massage, der er en af den her slags reaktioner. Så jeg måske har ikke... det er ikke, at jeg har ikke godt med mig, måske jeg bare, jeg vil gerne give og hjælpe folk. Så bare fortsæt med den her, og find den her go-mode, at hjælpe de andre, men uden penge. Om jeg kan dele min vilje kan hjælpe, min erfaring kan hjælpe, og alle slags mine talenter og erfaring kan hjælpe. Så det her 5 spørgsmål, der er en del af den her værktøj, vi kan hjælpe med at komme i forståelse og starte den her uden penge evolution. Så funktionsprincippet for HANS, så for Humans and Nature Society, er baseret på et open source system. Open source system er en system, der mest er brugt i nettet eller programmeringverden, developers verden, så det virker på den måde, at developers, de arbejder fri for projekt, for program eller applikation, det andre folk vil kan have en fri angang til dem. Så og så hans også baseret på den måde, at vi som folk, så hver denne grøn punktum er en folk, tænker hvad de vil gerne gøre. Så det er muligt, at du kommer bare til hans, og du bare fik alt fra hans. Ja, som her, der en person, der bare tager fra hans. Han er ikke helt klar til at give nogen tilbage, eller bare ikke er forstået, hvad han kan give tilbage. Men det er så fint, fordi i den her samme tidspunkt, i den her systemet, i den her samfund, der er en, der giver mest til folk. Og det er så fint. Og vi bare gør det helt videre. Så, og selvfølgelig det kan være, at den, der er en, der giver nogen, og bare tager nogen fra systemet.
så alle bare frivilligt giver til hinanden deres, hvad de synes, at de kan dele med. Og projektgrupper, der giver dig mulighed for at udvikle hands. Så jeg tænker, at der er 5 grupper. Så første er free food, så deling af mad, der er ubrug eller planlagt til at blive smidt ud af supermarked, butikker, restauranter og kartank, virksomhed og privat hjem, der er angang til. Så gør alle slags initiativ projekt, der giver mulighed til at dele fri mad til folk, eller fri mail services til folk. Så for eksempel, hvis du kan godt lide at koge, du kan for eksempel give en annonce, at du vil gerne koge fri villig for de andre. Måske nogen har behov for at hjælpe med at melde til nogle slags præsentation, eller familiefest, eller nogen slags samfundsfest. Så du bare gør det og hjælp. Eller privat, nogen har problem at forstå, hvordan han kan koge sig selv, så du kan komme der og lære ham, han eller hende, om hvordan han kan gøre det, men uden penge. Free shelter, den er en gruppe, så der er en idé om deling af ubrugt eller angang til jord til rehabilitering, så alle slags bygninger, jorden eller steder, hvor jeg kan dele med folk til liv, til projekter eller til alle slags samfundsinitiativ. Bare del dem uden penge, så de er fri anger. Så hvis nogen vil gerne komme og have nogle idé, han vil bare gøre det og gøre den her mulig. Fri hjælp. Fri hjælp, der er en deling af viden, erfaring, færdigheden, talenter, interesser, råmaterialer og værktøj, som du har angang til. Og den virker på den måde, at du bare, for eksempel fri message, min projekt fri message, der er i gruppe fri hjælp. Fordi der er folk, der har behov til en massagebehandling, så jeg deler dem med dem, og de kan bruge det uden pengene. Men det kan være for eksempel, at jeg deler min boremaskine eller bil. Jeg har ikke bil, men cykler eller nogen som helst, der kan hjælpe de andre. Uden penge. Og måske det kan også være en hjælp med at bygge nogen eller reparere nogen noget. Så masse mod her. Næste gruppe er free clothes, så deling af ubrugt tøj eller sømateriale smidt ud af supermarked, butikker, virksomheder og privatperson. Så der er næste gruppe, hvor vi giver os mulighed til at fik fri angang til alle slags tøj eller materiale til at lave en tøj til hinanden. Men du kan også i den her gruppe dele din talenter, at du kan lave en tøj for nogen, så jeg kommer til dig med råmateriale, og du vil lave en tøj for mig. En skjorte, en bukserne, undertøj eller nogen som helst. Og sidste er free entertainment. Så oprettelse af og deling af initiativ, projekter samt ressourcer og værktøj for at tilbringe en behagelig og kreativ til sammen med andre. Så have show. Del din unik talenter, vilje, erfaring, ressourcer til at lave go fest til folk. Go initiativ, go projekt, go præsentation. Nogen som helst bare fri til de andre. Og de 5 grupper, jeg synes, de kommer fra mig meget intuitive, med intention, på grund af free food, så vi mangler med, free shelter, vi tror, at vi vil gerne have nogle hus eller lejlighed, hvor vi bor i varmen, fri hjælp, fordi nogle gange vi bare mangler viljen, så vi vil ikke vide, hvordan vi skal gøre det, free clothes, så nogle gange vi mangler nogle tøj til, har det godt, har varme, eller bare dække med vores
kroppen, og free entertainment til at bare være med andre mennesker, til at fik motion og gå til med de andre. Og jeg synes, at de fem grupper kan skabe rigtig god samfunds udsigt på den her projekt. Så i kort ord, hans er mennesker for mennesker, jorden, natur, uden forventninger og grænser. Fordi der er ikke nogen penge, så der er ikke nogen forventninger og ikke nogen grænser. Du kan skabe din unik hilden i hver projekt, du gør til et liv, eller du starter et initiativ. Så mennesker for mennesker. Og eksempel på hans evolution og initiativ, jeg har to. Så første er at lære at cykle i barndom. Så i barndom, som eksempel jeg giver, det var Bartek, Stefan og Susanna. Og Susanna haft angang til cykler, og så hun bare hop på cykler og bare kør. Og hun nåede, hun lærte efter et par minutter. Så Susanna bare mærke, at hun ville gerne gå og spise nu. Så hun bare ligge cykler på still. Så der kom Steffen. Og Steffen har taget en cykler, faldet tre gang, men han også nåede, han også oplærte og lærte at cykle. Men efter, efter et stykke til, han også mærker, at han ville bare gå videre til de andre og spille måske fodbold, måske basketball, måske bare svimme eller bare hygge. Så der kom Bartek til den her cykler, og Bartek også bare hoppe op cykler, falde to gange og også lærte og nå det. Og der var ingen nogen cyklerminister, der var ingen nogen cyklepræsident, der var ikke nogen cykleguru, der var ikke nogen cykleregler eller nogen som helst, der var bare angang til cykler, der var bare angang til frisil, der var bare angang til acceptation, og alle nåede uden speciel plan, uden speciel presse, stress og nogen som helst. Så det der idé om at være hans og verden uden penge. Og min eksempel, hvordan jeg startede på min niveau, er at min eneste kontakt med pengene er med projektet, jeg hjælper med at gøre rent i kontor, hvor mennesker er ikke lige nu bevist, at de kan gøre det selv. Så jeg hjælper dem. Og så på grund af det, de transfer pengene, og denne pengene dækker forbrug i lejlighed, hvor jeg lever, og resten af pengene, fordi der er lidt mere, jeg bare deler i med familie. Så jeg ikke mere opsparer penge, jeg ikke mere investerer, jeg ikke bruger til noget som helst. Men som hurtigt som muligt, jeg deler den her lejlighed med de andre. Så to ekstra værelser, der jeg har, jeg ikke bruger dem. Jeg deler det fri med de andre folk, der gør på arbejde og tjene penge, men de kan bo her fri. Og de har også fri angang til mail, det jeg skriver for mig selv og for dem. Næste er fri massage projekt, hvor jeg deler den her stil til at invitere folk til fri massage behandling. Og også jeg bruger den her stil til at ombygge den her idé hans. Så som hurtigt som muligt, jeg deler den her stil med de andre mennesker. Og selvfølgelig jeg hjælper, men alle slags hjælp, jeg gør det uden penge. Så, til den her evolution, du behøver ikke penge til denne udvikling. Det eneste du behøver er din egenart og initiativ. Det er det hele. Fordi du er så unik, så det er dig, at vi har brugt i den her evolution, og bare din initiativ. Og du har ikke behov til at have nogle speciel pengebeløb eller noget som helst, der ikke vel hans har behov til. Hans har bare behov for dig. Og hvad leder jeg efter?
i den her projekt. Så jeg leder efter sted og rum, der er udbrugt, ubebygget eller rehabiliteret plads, hvor til der er angang. Og selvfølgelig den her sted, jeg vil gerne ombygge hans projekter og initiativ til at dele fri med andre folk. Jeg leder efter råmaterialer, alle typer råvarer fra fuldvarer, materialer, værktøj eller elektronisk udstyr, der ikke er brugt eller planlagt til at blive smidt ud, hvortil der er anden. Og selvfølgelig den her råmateriale vil køre præcis til mennesker, alle slags mennesker, ikke bare en gruppe, to gruppe, bare til mennesker. Og jeg lærer efter selvfølgelig mennesker, der vil gerne hjælpe, så som ønsker at dele deres ubrugte eller energi til erfaring, færdigheden, talenter, interesser eller bare sig selv til at ombygge og gøre den her evolution større og hurtigere. Og på grund af det, hvis du har lyst til at starte et projekt eller et initiativ, og hvis jeg kan hjælpe, er du velkommen til at kontakte mig på telefon, e-mail, Facebook og YouTube. På YouTube mest materiale kommer på engelsk. Bare de to præsentation, hans præsentation og præsentation handler om penge, religion, verden uden penge og mennesker. De er på dansk også, som til at vise mere danskere om den her idé. Og hernil, du kan fik under den her link, du kan fik angang til beskrivelse, definition og præsentation af hans. Så du trykker her og kommer til nogle steder, hvor du kan bare hente alle slags materiale. Og selvfølgelig den her link vil være også under den her film, så når du kigger, du kan bare på YouTube klik og også gøre den og læse lidt mere, forstå lidt mere og bare starte at køre med den her evolution. Så som sidst, inspiration for dig til at starte, til at have det godt og ændre den her verden til en rigtig dejlig verden, uden penge. Så din frihed er ikke, hvad du gør. Din frihed er den mål, du tænker på. Du er et frit væsen fordybt i mulighedens univers. Ingen og intet kan give dig ret til at være den du vil. Ingen person eller institution. Retten til at være hvem du vil, det kan du kun give dig selv. Vi er det vi gentager i vores liv. Derfor er perfektion ikke en engangshandling, men en vej. Forskellen mellem det umulige og det mulige ligger i menneskelig beslutsomhed. Hvis du befinder dig på flertals side, er det tid til at stoppe og tanke. At skabe er en bedre måde at udtrykke sig selv på end at have. Det er gennem at skabe og ikke have, at liv afsløres. Vores handlinger giver ikke altid en følelse af lykke, men der er ingen lykke uden handling. Må ikke lemlæste dine børn vil at gøre deres liv let. Må ikke lemlæste dine børn vil at gøre deres liv let. Fortæl mig, jeg vil glemme det. Lær mig, jeg vil huske det. Engager mig, jeg vil lære det. Og her Niel, det er i præsentationen, der er link til forskellige film, der handler om verden uden penge. Om mange projekter og mange personer, der starter der allerede til at ændre og evoluere til pengeløst verden. Mest er på dansk, eller er på engelsk. Og her Niel er websteder, hjemmesider, hvor kan du læse, lære med os om verden uden pengene.
Jeg er taknemmelig, at du har været med, så ønsker dig, at du gør forskel, og har det rigtig godt, og vi er i kontakt, så vi snakkes. Hejse.